Henrik, nu skal du undervise her på Færøerne i et kursus, der hedder på dansk Lederens psykologiske værktøjer. Ja. Hvad vil man få ud af det kursus, tror du? Jamen der får lederne 2 dages intensiv viden om den nyeste psykologiske forskning, som man ved giver en effekt, både på bundlinjen, hvad enten man måler i effektivitet, serviceniveau, kvalitet, brugertilfredshed eller hvad det måtte være. Det vi, Jette og jeg, vi bruger, det er videnskabeligt dokumenteret metoder og teorier, så det ikke sådan bliver meget nikæret, men det bliver meget konkret, hvad er det, der skal til for at få succes. Og det er, der er nok videnskab bag, men det er faktisk ingen videnskab at bruge. Nej. Og de ledere, som vi har haft på de her kurser, og jo der, hvor vi bruger de her redskaber, jamen de siger tilbage til os, jamen det har givet faktisk dem en afgørende gevinst i deres lederskab. De kan simpelthen se resultaterne meget, meget hurtigt. Så det kan du garantere vores deltagere? Jamen det tør jeg godt sige, fordi det er egentlig ikke bare mig, der siger det. Det er simpelthen forskningen, der ligger bag, der peger på det. Så det tør jeg faktisk godt sige, uden at blegne eller rødme. At jo, det får de. Ja, det lyder dejligt. Det var spændende. Vi glæder os i hvert fald. Jamen det gør jeg da også. Ja, tak. Ja. Tak. Hej.